Hej og velkommen til den her video. Det her kan godt være, det måske er sådan lidt outdate, men jeg havde bare lyst til at prøve at spille det på video. That's not my neighbor. Hvis I ikke ved, hvad det handler om, så handler det altså om, at vi skal finde nogle naboer, der ikke hører til. Eller nej, vi skal lukke naboer ind og dobbeltgængers, altså kloner, ude. Det vil sige, vi skal call DDD. Altså de her folk, som så skal smide mod nakken. Så ja. Hvis I hører nogle grillåd, så er vi drikker mælk også. Vi skal kigge efter ID og alt muligt. Vi skal kigge efter alt muligt. Folk som bliver sendt, der går du væk. Og folk som, nej, jeg vil ikke betale for det. Hej. Den første. Godt. Roman Stensky. Yes. Se, der er det han givet vores ID, men ikke entry request. Så det spørger jeg ham lige om. Nej, sådan der. Så er der ideen. Nå. Jeg kan ikke få den. Jeg tror nok når man siger ID nummer 483 4839205. Det ser rigtig lidt ud. Men så er der en hat på, der er han ikke på billedet. Entry request. Sådan, tak. I'm sorry if I forget it. Tak. I'm a resident of the building. My appearance is the 011 first floor. Max skrift. Accounted. Ja, hvad står der her? Tror jeg altså ikke en rigtig person. Godt. Se om han er på listen. Han er ikke på dagens liste. Okay. Jeg er ikke på dagens liste. IG'et ser rigtigt. Ja, udløbsdatoen er også rigtig. ID, den kan man godt tjekke af. Så kan vi også godt tjekke af entry request. Nu er jeg ikke. Du er heller ikke på dagens liste. Undskyld, men den der skrift. Bare lige prøv at se det der skrift. Det står der jo altså ikke mere over på den anden. Det står med stor skrift, og det gør det også herovre. Jeg tror altså, jeg smider derud. Sorry, man. Der er emergency. Det er rent 3. Et. 3. Hvad? Nu. Back.
3, 1 og 2. 2 siger jeg til dig. Nu tror jeg har fået det til at virke. Please wait for the cleaning. Sådan der. Continue job. Ja, tak. Hello. Okay, lad os se. Så gav mig det hele. Skål. Så slår du på. Det er liste. Du er ikke på dagens liste. Ja. Nej, du er ikke på dagens liste. Listen her. Entry request. Extra. Right there. Udløber. Første. A. Udløber den første. 1955. Vi er altså i den 8. februar. Det er forkert. Det er altså også forkert. Hvilken floor du bor på? Må jeg ikke se, hvilken floor du bor på? Der. 2, 4, okay. Yes. Student. That's my eyes too. Small nose, round face. Det er ikke small nose, er det? Nej, det er ikke. Så er der over noget, der har været ikke entry request. Resten er no, det er forkert. Det er meget easy. Igen at sige. Du er ikke rigtig, fordi din næse passer ikke til forklaringen. Okay, 3, 1, 2. Sådan der. Hvad er det på skimmer? Hallo? Sådan der. Have contacted the DDD. Group of guns has been sent. Please wait for the claiming protocol to. Godt. You can continue your job. Tak. Gerne have en, jeg kan sende videre. Kommer du igen? Winter, I come from the school. Skrev den i kortere. Jeg er ikke på dagens liste. I'm not. Ja. Hvad er det nu? Altså, jeg ved godt, hvad det er. 1, 3, 2, 6. 1, 3, 2, 6, 8. 9, 8, 5, 3. 9, 8, 5, 3.
4462. 4462. Det ser jo rigtig nok ud. Jeg synes bare ikke beskrivelsen passer. Tight eyes. Du ser ret træt ud. 2. Det ser rigtig nok ud. Nå, det var ikke det. Small nose. Det er ikke den samme næste billedet. Round face. Og nu har jeg altså ikke den næste der på billedet. Så jeg går der næste. Så venter vi bare lige. Don't like social call and making friends. Tak. Ja, tak. Hello. Good afternoon. Det skal også lige sige, synes det virker som om det bliver klippet meget i de her videoer, så det kommer rigtig mange reklamer i de her videoer. August, du er på listen. Hvad står der her? August Caprani. Yes. 3-1. Nej. Du har floor 1-3. Sådan der. Just long neck. Waist hat. Hat. Waist. Small eyes. Jeg kigger lige på hans billede her. Også. I rest up building my arbejde sammen. Bush indspander. Det er da ikke det, der stod her. Det var da ikke det, der stod. Okay, men nu tager vi lige ID-nummer. 56500. 56500. 36898. ID-nummer væk. 36988. Hvad er det der står her? 36988. 45. 45. 5.968. Siger du god nok? Tror jeg. Nej. Det er ikke noget, det er lidt formet. Ja. Du er på dagens liste, Dr. The Afton. Hvad er det Afton? Jeg slår nummer 1. Eller hans job var forkert. Nå, I'm arrested of my building.
Reforce. Hvad er det job? Nå, jeg døde det der. Der bliver klippet rigtig meget der. Hvis det er virksomheden, der gør det, så er det fordi, der kommer sindssygt mange reklamer. Jeg kommer ikke betale 39 kroner for, at der ikke kommer reklamer. Nå. Altså, han ser god nok ud. Skulle lige se forklaringen. Slipper at se på næsen. Round nose. Okay. Den der brillerne, det er sammen. Altså, jeg tror, den er god nok. Okay. My Milkman. So, long nose, tight eyes, short hair, wears it. I'm altså, det lyder jo rigtig nok. Milkman. 2, 3, 5, 5. 2, 3, 5, 5. Nå, lad os se. ID-nummer. Det passer. Det var bare ikke der, det var herovre. 4, 8, 3, 9. 4, 8, 3, 9, 2, 4, 0, 5. 2, 4, 0, 5. 9, 6, 8, 8. 9, 6, 8. 9, 6, 8, 4. Ja, det sidste er 4 tal. Godt. Du er ikke på dagens liste. Roman Stick. Passer det? Roman, ja. Du ser god ud. Jeg føler, at jeg lukker alt for mange kloner ind her. Kan jeg slutte nu? Du er i hvert fald ikke på min liste. Isaac Gauss. Big Iceberg. Big Smile. G. Big Nose. Det ser rigtig nok ud. Så har det taget, okay. Et nummer, det er 4, 5, 6, 9. 4, 5, 6, 9. 8, 5, 5, 1. 8, 5, 5, 1. 2, 3, 6, 9. 2, 3, 6, 9. Yes. Det passer. Good afternoon. Do not on my list. Tænker lige. Fordi du skal jo gå ned i det mindste. Hvis jeg skulle ned i det mindste detaljer, så har jeg en plet der. Klungestrækt. Jeg ved det simpelthen ikke, det kan godt være nakket på naboer. Og så er det et problem for mig.
Sådan er det. Please wait for the cleaning protocol. Det er ikke selv shady, jeg bare tiltro til, at jeg gør det rigtigt. Nej, det er glemt at give mig din anden ting. Nå, se. Yes. Edit entry request. Og hvor? Okay, 1 nummer 4. Model. Okay, model. Yes, Max. Du følger dagens liste, er det ikke? Ja. Lige for beskrivelsen af dig. Well, a right... Mor, jeg ikke så kan. Hvad? Jeg er ikke på den forkerte side, den sidder. Hvis du sidder sådan her, så er det på den forkerte side. Smile, nose, small. Slide. Long neck. Twin. Okay, jeg vil lige afslutte videoen her. Jeg kommer lige til at sætte den sidste, fordi de skulle vise nogle andre, hvad spillet var. Vi tog lige den sidste, og så var vi så færdige. Jeg dræbte flere kloner. Jeg fik 4 kloner væk. Jeg lå ikke en kloner kom ind. Jeg dræbte ikke nogen naboer, og jeg fik S-rank. Altså, det er meget godt, jeg skal sige. Vi ses i næste video. Så bliver det til en serie.